over Skånelandsvej, fordi han husker at komme Skånehallen og Blekinge på kortet, det der i hvert fald. Skåne havde han der, det hedder Skåne, og Bornholm kendte han også til, og det fik han faktisk en pris for, og det har rigtig hjulpet meget for integrationen over Øresund og tværs over Skåne til Bornholm, og han vidste faktisk ikke, at vi gjorde det. Det håber vi rigtig, at du ved, fordi nu vil vi kåre over Skånelandsvej 2011 til kilometer. Og det ser sådan her ud, selve prisen. Vi ville have overrakt den allerede tidligere i slutningen af sidste år, en gang i 2. november. Vi fik lige pludselig meget travlt med at lave undergrundsarbejde, fordi vi hørte noget om det første spadestik til Bornholm Sund, og der ville vi have dukket op nogle skåninger og vej og med pressen og prøvede at se, kunne vi også få i stedet alle og sådan nogle forskellige sovting, som vi ville have lavet her. Men det blev aflyst desværre. Og så prøvede vi at nok kæve med til vores julemøde i Helsingør. Og så sagde Kæve, det havde vi ikke prøvet til en gang. Og vi ville gerne have betalt regn. Ja, det havde det var en god der er noget, der var så godt. Ja. Men så var vi så heldige nu her, at der kom en præst til os. Og så fik vi navn. Og så skulle det rigtig godt. Og det gjorde vi. Så vi har lavet sådan en her, og der står datoen i dag, 22. april 2012. Se, vi skulle også have haft Johan Nielsen med, fordi han er med i komiteen, men han kunne ikke komme i dag. Så derfor har vi sat billedet ind uden underskrift. Den får du lige forløb. Værsgo, skal vi give tak? Ja. Tillykke med det, og det er rigtig velfortjent. Her har vi så originalen, der skal puttes ind. Ja, det kan også lade sig gøre. Med underskrifter, og vi har skrevet under. Ja, vi har skrevet. Og så har vi undret, hvordan skal vi få fat i Johan. Jeg har faktisk et sendebud, fordi vi har en journalist her i Rolle, som er sted, som vi har lavet en opgave, som skal mødes med Johan i morgen. Så det gør ikke noget, vi lige låner det ud, så sender vi den til dig, originaler på et tidspunkt. Men i hvert fald er vi ret stolte over, at vi fik muligheden for at se dig i dag overrække pris. Har du noget til, at du har det største? Ja, jeg har også lidt, fordi jeg kan godt bare have sådan et billede, vel? Altså, det er jo kring, at vi kan stille dig på billedet, så når jeg kan få det svenska också. Jag får tyvärr inte skånsk, för jag är ju dansk. Du får boken också här, och den är jättebra, för det är jag som har skrivit den. Och då kan du läsa om Skånelands blodiga historia. Den är skriven på danska, men den är skriven i ett språk som är lätt att förstå, för jag har haft en massa kurser. Och där är noter, vissa ord man inte förstår, så står det verkligen betyder på svenska. Men så har jag ett litet kompendium här, och det har jag fått översatt till svenska. Och det får du också. Så kan du orientera dig lite om denna tragiska händelse, och jag börjar där i 1826 och slutar med Stora Nordiska krigets slut. 1720, hvor Skåne jo var tabt for altid. Og vi lever jo nu i den såkaldte okkuperede provins, som jo fortfarande er okkuperet. Hoppas du vil forklare op det. Og det er jo lige præcis. Det er jo lige præcis det, som prisen går ud på. Og give til nogen, som gør en særlig indsats for at samle området, og det kan man i hvert fald ikke sige andet, end at Kæve har gjort ved at stå foran med